Klar, Jesper? Ja. Vinde 4-3 eller vinde 1-0? 4-3. Guardiola eller Klopp? Dem kan jeg godt lide begge to. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Hurtigt svar? Ja, det var en no-brainer. Okay, hvordan vil komme på holdet? Høre podcast eller læse en bog? Læse en bog. Score på hjørne eller score på en omstilling? Ah, det er to gode ting. Jeg ved ikke, om jeg lige skal vælge en der. Det er to i 4-3 sejre. Nej, det er lige godt, ja. Bundesliga eller Serie A? Bundesliga. Heino Hansen eller Anden? Anden. Hættetrøje eller blazer? Hættetrøje. Og den sidste. TV2, altså musik, eller suspekt? TV2. Ikke suspekt. Hvad siger du, Chris? Min drenge vil sige suspekt. Min drenge vil sige suspekt. Men jeg var for, at jeg godt kunne lide TV2. Ja, men det var også lidt, det var tak. Det snakkede vi også om i morges, ja. Ja, ja.